Alright. Hey Bjørnbande, alle sammen derude. I går der modtog jeg en rigtig vild besked på min Facebook fra Patrick Schwarzenegger Mikkelsen. Og han skrev til mig, at jeg skulle begå selvmord, fordi at homoseksuelle ikke det er ikke tilladt i Danmark. Og han undrede sig over, hvorfor mine forældre ikke har dræbt mig, da de havde mistanke om, at jeg var homoseksuel. Og om jeg ikke kan se, at det er noget, som jeg har valgt, fordi at jeg har en sygdom, der kaldes homoseksualitet. Og det kan godt fjernes, fordi det er et valg, jeg træffer. Den besked fik jeg af Patrick i går. Han er medlem af Faderhuset, ligesom Ruth Evensen og Kristina Djarling. Han blev sur, fordi at jeg er bøsse. Og sådan en besked, det rører mig naturligvis rigtig meget. Så meget endda, at jeg har valgt at skrive en sang om det. En sang til Patrick, en sang til Faderhuset og til alle, der har det som ham. Fordi hans ord fik mig virkelig til at tænke mig om, så her kommer den sang, jeg har skrevet. Patrick, du lyder som en slemmer fyr. Når du skriver, jeg skal hænge mig selv. Patrick, du hænger ud i det der Faderhus. Galehus, det er ikke godt vel. Sut min pik. Sut min pik. Ja, sut min pik. Du kan sut min pik. Hårdt og længe, blidt i sengen. Det er den eneste plan for dig. Et er sandt, Gud kan ikke frelse dig nu. Kuren holder stik, så sut min pik. Du spreder had og siger, at du var homo engang. Det kan ikke sådan bides væk. Mine forældre burde have dræbt mig, siger du. Hvad med dig selv, synes du? Men du er i held, for du kan sutte min pik. Sut min pik. Du kan sutte min pik. Ja, du kan sutte min pik. Patrick og Kristina, Djarling og selvfølgelig Ruth. I er kaput, hvis I tror på, at jeg kommer til jer, for jeg kan ændre mig selv. Slette mig selv, for jeg elsker mig. Så I kan sutte min pik. Sut min pik. I kan sutte min pik. I kan sutte min pik. Helt til roden. Synk så floden. Der er ingen gud i her.
der skrive tilbage til jeres faderhus og sut hans pæk. Sut min pæk, ja, sut min pæk. I kan sutte min pæk. Sut min pæk. Sut min pæk. I kan sutte min pæk. Så Patrick sut min pæk. Ja, det er ikke hvad jeg har at sige til den sag. Så lykkes det kraftedder, mener jeg. Jesus, mand.